medvirker til den her video. I dag er jeg så med min ven Vilas! Husk lige at følge mig ind på YouTube. Det er Mandemanden! Ja! Og vi skal finde monster! Jeg skulle have vidst det der. Nå, kom. Er der ikke en sø hernede? Jo. Lige hernede, jeg har været inde og kigget. Nej, det gør. Nej, vi er stærne, der er en sump, men hernede, der er en sø. Ja, men hernede, der er en sø. Her, der er en sø. Der er en sump derhenne. Men dernede, der er der en sø. Jamen, er sumpen ikke lige der? Jo, lige herhen. Kom. Fuck, det er flot, det er jo det hele rødt. Ja. Tør du ikke? Hjælp dig. Nej, hallo Liam, hvad er det der lyser derinde? Det er lygtepæl. Ej, man kan se munden. Selvfølgelig kan man det. Det er der. Og der er der en stjerne. Nå, skal vi gå ned til søen og kigge? Ja. Gå bare stille og roligt. Lad os se, om vi kan se nogle monstre. Men jeg glæder mig til, at det bliver sådan helt kunstmørkt. Ja. Og hallo, hør lige senere. Senere, ikke? Når det er helt mørkt, ikke? Klokken 10 eller sådan noget. Så går vi ind og kigge på Ghost. Liam 42 51 22. Eller Ghost Liam 1 2 3. Fordi der går jeg live og filmer, at jeg spiller content warning til et gyserspil. Sammen med mig, Brun. Vi skal bare Du kigger bare på. Ja, vi skal bare have... Der er en. Der er en. Der er sådan en. Gå der på fortovet. Hallo? Se, hun er lige der. Lige derhen. Se. Ja. Det. Jo, jeg tror det er aber. Aber. Men det kunne godt være sådan en klovn med... Vi lader os lige se din numse. Det kunne være en klovn med dybhorn. Det kunne være en klovn med dybhorn. Ja. Nå, men hernede der er en sø. Og der er en bakke. Hvor du faktisk var en gang, hvor der var mega meget sne og is på. Så der jeg prøvede at kælke op på den der bakke, ikke? Der gled jeg helt ned, så jeg var lige ved at falde i søen, der ligger dernede. Så. Ja, jeg må se, om vi kan finde nogle monstre. Der er en sø lige der. Hvad var det, der sagde den der lyd? Du ved ikke? Se, der er søen. Pas på folket, for den der draghager, den kommer op. Lad os gå helt tæt på. Så vi nemlig kan skubbe lige og vise. Ej, fuck, du må lige over en gren. Prøv at se. Ej, nu ikke skubbe mig i, og det mener jeg lige om. Nej, nu lige om, jeg mener det. Er du bange? Er der dybt? Ja. Og det lever frøer deri. Nej, nu lige om, der er start til vandet. Ja. Hold, gå væk fra mig. Jeg filmer dig. Hvor er du bange? Jeg hørte en lyd. Hørte du også den der? Jamen, det kom derhen fra. Det var det der. Det var Ja. det der dybt. Seriøst, den der lyd lige hørte lige før, den dyt. Det var noget for vandet af. Det kan også være zebraer. Jeg svæver, du var noget for vandet af. Kan de godt se det? Jeg svæver, hvis Men det de kom. kan jo ikke se noget. Prøv at se, hvor mørkt det er. Ja, I know. Det kan jeg ikke gøre for. Men de kan godt høre os, ikke? Jo. Jeg svæver, hvis du kommer et eller andet løbet lige om lidt, jeg fucking skriger og kaster min telefon væk.
Så bare der, så finder den telefonen, og så tager det op og filmer det. Eller filmer sig selv. Men, Ja. drenge, vi kan ikke rigtig finde noget lige nu. Så jeg tænkte, at det her var den video. Part 1. Nej, seriøst. Det her, det er part 1, hvor det var lidt mørkt. Så skal vi komme tilbage, når det bliver koldt. Nej. Okay, vi stopper ikke helt endnu. Vi venter lige lidt. Men der kommer også en part 2. Det kommer på siden af. Hallo? Vi kan tage hen på legepladsen. Det kan være, at der er sådan en svævebane. Det kan være, at den bevæger sig. Så er det jo fucking uhyggeligt. Jamen, hvis det bliver meget koldt, så er det spøgelser. Men hvad er det, der siger den der lyd? Okay, vi ses i part 2.